Kære gode folk i Kappel Pastorat og her i Glumslunde Pastorat. Vi går påsken i møde, men på en helt anden måde, end vi plejer. Vi må ikke omgås hinanden så meget. Vi er jo lidt sat i karantæne eller husarrest, og så må vi få tiden til at gå, som vi kan. Men jeg kan høre, når jeg ringer rundt, at mange damer siger, at de har garn nok til at kunne strikke, og mændene har nok at lave i haven og så videre. Så det går nok alt sammen. Altså, jeg skulle have været til frisør hen hos Lone, ikke også? Det bliver så ikke. Så det ser også lidt pjusket ud, men det lever vi da nok med. Det er da ikke det værste. Jeg har brugt tiden her til at læse i den nye oversættelse af Bibelen, som udkom lige før påske. Bibelen 2020. Og det er rigtig spændende, når man får sådan en ny oversættelse. De gamle eller tidligere oversættelser, den vi bruger i kirken, det er den autoriserede oversættelse, som det hedder, fra 1992. Og det er altid spændende at se, hvad ord, hvordan det bliver opfattet. Bibelen er altid blevet oversat. Der er ikke nogen rigtig Bibel. Der er ikke noget fundament i den forstand, for selv de oprindelige skrifter er jo også et valg, hvad man vælger at tage med oprindeligt, da man skabte både det gamle testamente og det nye testamente. Inde i vores konfirmandlokale har vi en masse gamle bibler, og hvor man kan se, det er også et helt andet sprog end det, som vores bibler er oversat med. Og det er faktisk interessant at studere, hvordan Bibelen er blevet oversat til forskellige tider. Jeg har købt til konfirmanderne, som jo så desværre ikke bliver konfirmeret her i april måned, men først til august måned, har jeg købt den autoriserede oversættelse. Sådan en fin, almindelig, fornem udgave i stiftbind. Så kan konfirmanderne få den, og det har de gjort de foregående år også. Men måske skal jeg næste år købe Bibelen 2020. Ja, så er vi jo så i 2021. Nå. Men det må vi finde ud af til den tid. Det, der er spændende, det er, at man jo straks kigger, hvordan er tingene så oversat i forhold til det, man er vant til. Jeg vil nævne nogle eksempler på det her. For eksempel i det gamle testamente. Noget af det, jeg tit læser op til bisættelser og begravelser, det er fra Salmernes bog, salme 23. Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. Det er så blevet oversat til Herren er min hyrde, jeg savner ingenting. Og det synes jeg på en eller anden måde er. Det er jo så også noget med ord. Ordene har også en fylde, og ord er følelser, ord er hjertesprog. Så derfor, det støder mig, at jeg savner ingenting. Det synes jeg er sådan lidt tomt i forhold til det, at jeg lider ingen nød. Savner ingenting, så er man ingenting. Men når man ikke lider nød, så er man dulmet. Så har man stadigvæk fred i sjælen, sindsro på en eller anden måde, som udtrykket, jeg savner ingenting, ikke formidler. Men det, sådan er det jo med Bibelens sprog, og det man måske selv er opflasket med, har lært i skole og hos sin, som barn, det synes man ikke skal være anderledes. Jeg bruger for eksempel også i kirken, der bruger jeg fader vor i den gamle med hellige vorte dit navn, mens mange i dag siger blive. Og det kan man også diskutere. Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det er en forskellige vurderinger, fortolkninger og oversættelser af det oprindelige. Et andet eksempel kunne man tage fra Nyt Testamente, det er fra Matthæus evangeliet, hvor det jo i den her i den autoriserede oversættelse, det er saligprisningerne i Jesu bjergprædiken, der lyder, at salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden. Det er i den nye oversættelse blevet til. I virkeligheden er I heldige, hvis I er fattige og har fået Helligånden, for I hører til hos Gud. I er heldige, hvis I sørger, for I vil blive trøstet. I er heldige, hvis I er små og ubetydelige, for I vil overtage jorden. Det er svært med den slags ord der, men
og det er også svært, det er også noget subjektivt, hvad vi lægger i ordenes betydning og association, men held for mig, det er sådan, det er lidt mere sådan Fætter Højbindsagtigt med at vinde i lotto eller slå 5-6'er og jatsi. Det er held, ikke når jeg gør det, så er det jo dygtighed, men ellers er det jo held, og når den slags sker. Men særligt det, det har noget en anden valør. Særligt det er også noget med, at med ligesom der er noget fylde i det ord, som jeg ikke synes, at ordet held det dækker. Særligt er meget bredere. Og selvom vi ikke helt måske forstår, hvad der menes med det ord, så kan man jo også godt lade det bevares, fordi at man det så giver noget, man kan tykke på og tænke over og overveje. Særligt lige alle mennesker er lige i Guds rige og så videre. Og mens held det er. Ja. Men det er den slags, det er sådan ret subjektivt også, hvordan man opfatter ordene på den måde. Der er en ting, jeg synes er lidt mere problematisk, og det er oversættet, det er, at måske lidt i tidens ånd, så har Bibelen 2020, har man nok en mere positiv menneskeopfattelse. Den menneske er egentlig gode nok, og vi er ikke så slemme, som vi kunne være. Derfor har man også undgået det, man kalder synd eller syndsbegrebet. Jeg kan nævne et eksempel fra meget berømt fra Romerbrevet, jo, hvor Paulus han skriver i den autoriserede oversættelse, står der jo noget i retning af, det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke, men det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Men når jeg gør det, jeg ikke vil, er det ikke længere mig, der handler, men synden, som bor i mig. Og det er måske også svært for moderne mennesker, opdraget i en terapeutisk og pædagogisk tradition, at leve med, at der er noget, der er i mig, som forhindrer mig i at gøre det gode. Lad os se, hvordan den er oversat i den nye her. Ja, der står, det er jo ikke slet ikke mig, der gør det, men min selvoptagethed får mig til at handle mod Gud. I stedet for at gøre det gode, jeg gerne vil, gør jeg det onde, jeg ikke vil. Og når jeg gør det, jeg ikke vil, er det ikke længere mig selv, der gør det, men min selvoptagethed, der har taget magten fra mig. Så det, der hed synd i den autoriserede, er blevet til selvoptagethed i den nye oversættelse. Men der er det jo vigtigt, synes jeg, at synd er andet og meget mere og meget dybere end bare det at være optaget af sig selv. Det synes jeg sådan set ikke, der er så meget galt i. Nu optager jeg mig selv her, ikke også? Det er jo ikke en syndig handling, synes jeg. Jo, det kan det måske godt være. Det ved jeg ikke. Men synd er meget mere end det. Synd er oprør. Synd er, at mennesker altid vil gå over stregen, altid vil bryde systemer ned. Og det er der også noget meget positivt i. Vi siger jo, at synden kom ind i verden med Adam i det gamle testamente. Adam og Eva, de fik jo Edens have, paradisets have, fik de for sig selv. De kunne nyde alle frugterne. De behøvede ikke at arbejde. De behøvede ikke at gøre noget. De kunne bare leve dejligt og omsorgsfrit i Edens have. Og så fik de at vide, at der var bare lige ét træ, I ikke må spise af. Og det er kundskabens træ. Og hvad gjorde Adam og Eva? Ja, heldigvis, siger jeg, de spiste af kundskabens træ. Og dermed blev de, ja, forbandet af Gud. Det var en ulydighed. Det var et oprør imod ordenen mod Gud. Og de blev forbandet og fordrevet. Og derfor, som der står, så skal menneskets arbejde i sit ansigt sved, og kvinder skal føde børn med smerte. Men det er jo udtryk for, at mennesker bliver mennesker. Før da var vi naturvæsener. Der var vi som hunde og katte, der var tilfreds med at få en skål føde, og få en mad i skålen, og så ligge på sofaen, eller i hundekurven, og være glad over det. Vi tænkte ikke på, så ville vi ikke tænke på mere end det. Men mennesker har noget, som dyrene ikke har. Det er ikke bare fornuft, men det er også ambition, stræb, vilje, noget at ville række ud over dagen
og vejen. Hvis jeg skulle definere mennesket, jamen så ville jeg jo sige, mennesket er så mange ting, men mennesket er også rak og pak. Mennesket er også nogle snedige bæster. Mennesker er også sådan nogle listetyve. Mennesker er også parasitter, snyldere, freeridere. Mennesker, der altid prøver at snige sig udenom og gå over, hvor gæret er lavest. Men mennesker er også grænseoverskridere. Får de at vide, at det her må I ikke, så gør de det, ligesom Adam. Jeg har tit i en prædiken citeret, det er stammer vist fra Jørgen Ry eller Preben Kaas i en revy, hvor de siger, mennesker er nogle mærkelige væsener. Hvis du forklarer dem, at der er 1.749.000 stjerner på himlen, så tror de på det. Men hvis du siger, det der plankeværk, det er malet, det må du ikke røre, så skal de altid lige hen og mærke efter. Og det er jo sundt, og det er godt, og det er jo menneskets, ja, så kan man sige selvoptagethed, men det dækker jo ikke. Det er tværtimod menneskets oprørstrang, menneskets vilje til selv at gøre sine erfaringer, mennesket til at være menneske for sig selv. Dostojevski, den russiske forfatter, har en beskrivelse, hvor han siger, hvis man forestiller sig, at man giver mennesker alt, hvad det behøver, alt, hvad det har lyst til, giver det alt mad og alt slik og honningkager på et fad, hvad vil mennesket så gøre, spørger Dostojevski. Han siger, mennesker vil gøre oprør. De vil tæve løs på den, der kommer og gør det gode. De vil gøre alt ondt her i verden for at blive sikker på, at man har en selvstændig vilje, har en fri vilje, har en selvhævdelse. Det ligger så dybt i mennesket. Det kender vi også som forældre, når børn bliver teenager, når de kommer i pubertet. De skal gøre oprør, de skal gøre tingene selv. Det er dybt, ligger dybt i mennesket, og det er også en positiv egenskab. Det er både en positiv og en negativ egenskab. Det kan begge sider, og det er det, som ja, synden i og for sig udtrykker. Man kan ikke sige, at det bare er ondt. Det er også godt i sine konsekvenser. Kirkegaard kalder synd, et sted kalder han det for trods. Og trods er jo sådan set et udmærket udtryk for det samme, altså at mennesket er et trodsigt væsen. Det gør oprør mod sine velgørere, det gør oprør mod systemerne, det gør oprør imod at få stillet alt godt i udsigt. Og det skal vi ligesom have med i den. Og det får man ikke med ved, at vi reducerer synd til selvoptagethed, eller fumlen, eller fejlen, osv. Det kan godt være, at jeg lyder lidt som Egon Olsen i Olsenbanden, der er jo aldrig blevet træt af at sige, at mennesker er nogle hundehoveder, og skvatmikler, og hængerøv, og fnatmider, og hvad ved jeg. Men sådan er vi også, og det har også en konstruktiv, kreativ side. Hvor var menneskene i dag, hvis menneskene ikke prøvede grænser af? Så havde vi ikke opdaget den store verden, så var videnskaben, havde den ikke gjort fremskridt. For det er alt sammen ved, at man prøver grænser af og går ud over det kendte og ud over det, som der tidligere var accepteret. Så det anti, hvad skal vi sige, oprøret mod systemer, autoriteter, ligger sådan set i kristendommen, ligger i Bibelen og har også denne positive side. Ja, jeg siger nogle gange, men det kræver et helt nyt foredrag jo, at hele det moderne verdensbillede er skabt af kristendommen, fordi det bygger på grænseoverskridelse, det bygger på oprør, ungdomsoprør, faderoprør osv. Så velkommen til Bibelen. Der er én ting, siger jeg så, ja, jeg er også kun et menneske, også kun et syndigt væsen, så derfor hisser jeg mig op over, at Bibelen her, der er Gud gået over til meter og kilogram, altså til det metriske system. I den gamle Bibel, der var Noas ark, som det hed dengang, nu hedder det et skib, der var det gjort op i alen, og når der var vægtenheder, så var det sekler, nu er det kilogram. Og det er altså noget pjat. Det metriske system er et produkt af den franske revolution, af den kartesianske ånd, Descartes, at verden skulle gøres rationel, verden skulle deles op i firkanter,
og deles op i titalsystemer og så videre. Det er et produkt af den ånd, og nu svinger man det ned tilbage over Bibelen. Altså, jeg har altid gået ind for, at vi skulle genindføre tommer og alen og den slags ting. En alen, det er jo naturlige menneskelige enheder, vokset ud af det menneskelige samkvem med hinanden, mens det metriske system er koldt og rigidt og fremmedgørende. Men, altså, jeg kan da så glæde mig over, at Judas' sølvpenge ikke er blevet til euroer, så der er små ting, man kan glæde sig over. Men, altså, måske kan vi lave en studiekreds over Bibelen 2020 og snakke om mange flere små passager, ikke? Også se, hvordan det er formuleret og oversat, og der er i hvert fald rigtig meget, man kan snakke om med det, og det har jeg fået lidt tid til at gå med her i min husarrest her. Glædelig påske til jer alle sammen.